Manden med den mindste cykel er lige ved at være klar. Ja, lige ved. Nu mangler de sidste. Og Hans er klar. Og hvordan kører det i dag? Det kører fint. Indtil videre kører det. Indtil videre. Det er ikke noget 10 minutter. Hvordan har vi det her? Meget fint. Hans, går du i føring nu? Nej, jeg skal bare lige, så du kan filme Bjørn. Okay. Hvad siger vi herom? Kører det? Det ligger du. 149. Det skal vi ikke højere op. Du er over 140, synes du. 45. Ja. Hvem har vi heroppe? I gruppe 1. Ja, det er dejligt. Lige nu er det. Kom så det sidste gear fuldt ud. Det er lækkert det her. Bare en stille og rolig tur i zone 2. Tak skal du, Jan. Det er godt. Babyerne, der har det der, der har en skole, så vi tager samle op. Ja, du kan bare finde dig. Varm 1,5 meter, lidt højere. Det er godt. Er du klar? Jeg er så klar. Klar det også? Klar? Klar? Ja, de første 10 km. Klar? Klar? Kommer til det. Filmer med team. Ja, det bliver skide hyggeligt. Det er 2 timer, så er vi på toppen af den der. Vi skal hen over den der. Det er bare den der lille knold der, vi skal hen over. Det bliver skide kægt. Så er Daniel og mig på toppen. Fantastisk tur. Hvor er I andre henne? 14. Skiltet er længere henne. 50 meter. Ja. Vi er allerede oppe. Nå, jamen så langt så godt. Så er vi landet på atelieret, og vi har det stadig godt. Ja, præcis. Det eneste problem med det, så ved du også, Bjørn. Nu skal du spise op, ikke? Hvorfor laver man ikke nogen med læsefelt i? Der må der have noget kylling. Der er lidt nede, tror jeg. Der er for meget trafik her. Hvad er der? Godt humør efter frokosten? Vi har mave. Der kommer bil bagfra. Oh, sorry. Der er alligevel del i meninger, når vi ser på computeren, om det er. Det går an på, hvad? Det er bare en hverdagstur. De kan se, der er kameraer på. Jeg lagde af på hjul og prøvede at tage mig til sidst. Godt kørt, Henning. Der er en tjek. Hvor ruller det? Det går nok. Nej. Alt hvad man siger gør, bliver brugt imod en. Er det ikke sådan der? Jo. Det er nok. Pas lige på svingen her. Ja. Ja, vi skal filme med hjem. Vi har nået toppen. Vi snakker videre i næste video. Adiós, vecino. Luqui, ven, vamos. Smager det? Det går 3 timer jo. Det er dejligt. Klar. Det er det for den her. Ja, tak for turen.
Lige måde. Han åbner for Jeg kan stadig smile. Están diciendo que estamos revisándolo, es decir, la FIA ya no es. La FIA ha dicho que no hay nada que investigar.